Jeg har hørt om det Clean Out Loud, altså det skulle være virkelig fedt, altså. Okay. Der er noget renlighed i campen og sådan noget. Det vi har savnet lidt de andre år, ikke? Du rykker sgu da også altid op. Altså gør det Det er faktisk hver præcis. morgen. Det er præcis. 11.00. Mødetid, oprydning. Det går ikke så meget af det. Det skulle ikke noget. Ja, det vil gøre så. 100%. Clean Out Loud. 100%. Clean Out Loud. Ja, tak. Skål på det. Skål på det. Vi skal jo arrangere noget event. Kan vi overhovedet nå det? Det har vi sgu da gjort alle de andre år, hvor vi har lavet landsholdsdag. Som du kender hver år. Alle stjernerne. Høj sol. Masser af øl. God stemning. Gutter, rolig nu. Jeg har arrangeret det. Invitationer er sendt ud. Jonas Vind, Jesper Lindstrøm. Jeg har også inviteret Darami, gutter. Vi har sgu da ikke nogen æresgæste. Altså, den har jeg sgu da. Jeg ved det. Niklas Bentner. Roskilde Festival 2024. Ja, det er fandme en god festival, mand.